Kvickly er meget mere end et supermarked. I Kvickly Værløse finder du en bager med eget bageri, en stor afdeling med tøj til alle, en slagterafdeling, et bredt udvalg i økologi og alverdens frugt og grønt. Kvickly byder også på spændende boligtilbehør og legetøj. I Kvickly finder du altid et godt tilbud. På gensyn i din Kvickly i Værløse.